Førhen der kaldte man det for et sabbatår. I dag der kalder man det for et fjumreår. Altså den periode, der går fra for eksempel en studentereksamen til man påbegynder en videregående uddannelse. Og det siger jo lidt om, hvordan man værdilader, hvordan man kigger på det i dag. Fordi i dag, der kan de unge jo næsten ikke komme hurtigt nok igennem systemet, hvor alle vi andre gråhårede, vi har taget nogle såkaldte fjumreår, og måske endda komme ud med halvlunkne karakterer. Ro på. Fremtiden er din. Du bestemmer selv, hedder den her bog. Og der er en stor sæk her, tyngt med forventninger. Og den her bog, den handler rigtig meget om de forventninger, som andre har til de unge. Og den giver gode råd til, hvordan de unge de faktisk skal tage og lytte til sig selv. Så bogen her, den er til de unge, som netop har taget en eksamen eller skal i gang med en videregående uddannelse. Den bygger på interview med en masse folk, der, ja, man kalder det, er blevet til noget, selvom de er kommet ud fra et universitet med halvdårlige karakterer. Og der er nogle, den er fyldt med sjove citater. Camilla Skovgaard, hun er journalist, og det er hende, der har skrevet bogen. Hun har blandt andet talt med en direktør, der siger, jeg vil hellere se dine rejsebilleder, end se dine 12-taller. En god selvhjælpsbog.